Hej. I den her video der vil vi kort gennemgå NewBIM's design template. Allerførst herovre til venstre, der har vi vores browser, og browserstrukturen den er sorteret efter en folder og en subfolder. Folderen der har vi 10 punkter, og under hver punkt der har vi igen underpunkter, som så styres af de her folder og subfolder. I kan selv lave folder og subfolder, som I har lyst til, hvis der, men ellers er de her er lavet og sat op efter view templates. Og ved det der mener jeg, at hvis vi går ind under View, og så siger Templates, og så Manage Templates, her kan vi se, at vi har nogle, der hedder D foran, og det er så de der design views, der er lavet til templaten. Så hvis man laver et nyt snit, så går man ind og loader den, der hedder Section ind på snittet, så vil der automatisk lægge sig et snit under Folder, som så kalder sig For Section, og så 4.1, og så Sections igen, og det er det, vi kan se herover. Hvis vi går ind i plan, så kan I se, at der ligger hernede i starten, der ligger der en, der hedder tværsnit og delsnit, og så ligger der en detalje, og det er simpelthen fordi, at vi skal vise herover i browserstrukturen, at snit de kommer til at ligge under 4 sections, så dem kan I bare slet, når I starter op, eller når det er sådan, I har hvad hedder det, fået et overblik over templaten. Så det er kun grafisk og visuelt her i starten, at de skal være der. Men som sagt, så ligger de alle sammen under templates herinde, og dem kan I så bare load ind på jeres view, og så bliver de automatisk genereret herover. Det samme til design-templaten, den indeholder selvfølgelig en hel masse materialer, og de fungerer på den måde, at vi kan gå ind og vælge en væg. Der er ikke så mange typer hen, der primært er fokus på det grafiske layout, det vil sige, at vi har nogle få elementer, en tegl og stål og beton og en trævæg i nogle 2015-krav og 2020-krav. Hvis nu vi tager en 300 væg her, sådan, og vi går i 3D, så fungerer materialerne på den måde, at vi går ind under Modify, og så siger vi bare Paint, ligesom det er kendt i Photoshop, og så kan vi så gå ind og vælge, okay, vi skal have en beton, så sætter vi den på. Det kan også være en anden type beton. Det kan være, at vi skulle have noget beklædning, så har vi noget lodret beklædning, og der er også noget vandret beklædning. Og så videre, og så videre, og så videre. Så på den måde, så er det lynhurtigt at danne sig et grafisk materiale. Lidt ligesom kendt i SketchUp. Og materialerne, de ligger selvfølgelig i nogle materials herinde. Og der får I et materialbibliotek med, som hedder NewBIM. Og det loader I ind hernede. Og det gør I på den måde, at I klikker hernede, og så siger I så Open Existing Library, sådan. Og så får I en map, der hedder NewBIM Texture, og i den map, der ligger der så et bibliotek, og den ser I så bare åben. Og så kan I se, at så ligger alle jeres materialer herinde i de her kategorier her, som Revit selv definerer. Og det er vigtigt, at materialbiblioteket det ligger rigtigt. Så den map, I får, den ser sådan her ud, det er bare NewBIM Texture mappe. I må ikke omdøbe den, fordi så kan den ikke finde stien. Og mappen skal ligge lige præcis der, hvor stien her. Hvis I lægger materialbiblioteket ind på den sti her i jeres computer, så vil materialerne automatisk blive genereret ind i Revit. Hvis I vælger at omdøbe mappen eller nogle af undermapperne, så kan Revit ikke finde materialerne. Så det er lige til en orientering. Men når I har den lagt ind i jeres PSC-drev, så kan I få alle materialerne ind. Hvis vi går ind på en plantegning, så kan I se her, at vi har lidt forskellige vinduer at vælge imellem. Og der er nogle, der er alu-vinduer, og så har vi nogle trævinduer hernede. Og der er med forskellige sprosser, både lodret og vandret. Og hvis nu vi tager et alu-vindue her og sætter ind, sådan. Og så kan vi se, at hvis vi zoomer ind på vinduet, her så har vi mulighed for at trække vinduet, og det er det, der menes med, at det er line-based, og det er det i design-templaten, det vil sige, at det er hurtigt at lave et udtryk, hvad man nu har lyst til med line-based vinduer. Og man kan selvfølgelig skifte vindue, fordi de line-based, så er det sådan set bare bounce imellem dem, som man har lyst til. Sådan her. Så det er lynhurtigt at skifte fra det ene til det andet. Hvis vi går ind i vores opstalt facader og siger syd her, så kan I se, at der er nogle åbningsmuligheder i vinduet.
Og alle åbningsmulighederne er justeret herinde under Edit Type. Sådan her, der kan vi så se, at der har vi noget, der hedder fag 1, 2 og 3. Og de er alle sammen topstyre. Det passer meget godt med det her. Hvis så vi tager fag 3, som er det, der er længst væk, kan vi så sige, okay, det skal være sidehængt højere. Og så siger vi Apply. Så kan vi se, at det var det forkerte vindue. Og det er simpelthen fordi, at du har mulighed for at dreje vinduet om sin egen akse. Så der skal vi lige ind og rotere vinduet en gang rundt, og så kan vi gå tilbage igen. Og så kan vi se, at nu passer det med vinduet. Og vinduesinformationerne, de er selvfølgelig tilgængelige i skemaet for vinduet. Og her kan vi se, at topstyr og sidehængt højre. Så her har vi hele tiden overblik over, hvad det er for nogle typer vinduer, vi har. Og det samme gør sig gældende, hvis det er sådan, at vi sætter en dør ind. Hvis vi går ind i plan, og så tager en dør. Sådan. Så kan vi se her, at døren igen sidehængt, og, eller undskyld, højre og venstre hængt, sådan. Og hvis vi går ind i dørskemaet, sådan her, så kan vi se, at her har vi en sidehængt venstre dør. Så ligger der lidt analyseview, både på arealplan og på brandplan, og lyd og structure. Og det fungerer på den måde, at hvis du tager en brandplan herinde, så tager en væg, og så siger, at det skal være en celle, så vil den blive blå, og hvis det er en section, så bliver den rød. Hvis vi kigger på, skal lige have section, sådan der. Sådan. Hvis vi kigger på vores sound view her, så vil vi se, at døren og væggen også er rød, og det er den, fordi den ikke har fået nogen kategori. Så hvis vi klikker på væggen her, så kan vi se, at der står under lyd, ikke defineret. Så vi skriver, at den skal være et eller andet 20 dB for eksempel. Sådan, så vi kan se, at lyden forsvinder. Så det er simpelthen bare et KS-view for at se om, eller man kan sige, de vægge, der ikke, de vægge og døre, der ikke er røde, det er fordi, at de har fået en, defineret en eller anden dB-krav. Under vores schedule, der har vi så vores tegningslist oversigt, og vi har en fordelingslist, det vil sige, her går vi ind og så siger, hvem skal have hvilke tegninger, så hvis nu bygherre han skal have en plantegning, så klikker vi ham med her, og så kan vi gå ind og se bygherre, sådan, så får han sin plantegning. Der er selvfølgelig sheets med de forskellige A3-størrelser, og så er der en hel del 3D-komponenter, som solopskærmning, og møbler og så videre til at indrette sin lejlighed eller sit hus. Og vi kan tage et eksempel her på en solskærm. Vi tager lige og tegner sådan der. Hov. Den vender selvfølgelig forkert. Vi går lige ud i plan. Vi prøver det igen. Sådan. Og så vender den selvfølgelig den rigtige vej. Sådan der. Og hvis vi så går tilbage her, så kan vi se, at vi har vores solskærm. Nu kan vi tage vores vindue her fra syd. Og så kan vi lige justere den op sådan. Jeg siger cell height 0. Sådan der. Så nu har vi en solskærmning foran vores vindue. Og der kan vi så vælge at klikke på solskærmen, og så sige, okay, den skal så være 80% åben. Så vil solskærmen blive 80% åben. Så der ligger sådan en masse forskellige komponenter, designkomponenter, der er nemme at arbejde med her i design-templaten. Vi har også et vindue, det kunne være en kanap. Her et vindue, og så hernede i bunden, der har vi for eksempel sådan her, så kan vi sætte den på her. Sådan. Og der har vi simpelthen et vindue med en kanap, og der er selvfølgelig også mulighed for at justere vinduet her i højden og i bredden. Så om det skal være det ene eller det andet, og der er selvfølgelig også materialer og det hele på vinduet. Så der ligger en masse forskellige elementer til brug af, af design. Ellers så er det bare at sige god arbejdsløst.